Åh, der er kommet The Polo Dance. The Polo Dance. Nå, den der... Okay, den var du rigtig dårlig til. Hold da op, Pot. Jeg har ikke engang lyd på den, men jeg kan den da stadig godt. Mange... Tæt på. Tættere. Sådan det. Ja. Jeg kommer ikke tættere på. Nå, okay. Men ja, og der kom helikopter. Og skinnet, der hører til, er jo fedt nok. Chikar. Det er en eller anden Fortnite creator, ikke? Det ved jeg ikke. Det er chikar. Ja, jeg mener, det er en eller anden creator. Nå, helikopter. Jeg tror, der er 3 helikopter lige PC. Jeg ved ikke, om jeg har inviteret dig din hat. Sådan der. Ja. Jeg ved, jeg tror bare ikke, de er så gode, fordi der er jo stadig fuel på, og der er ikke så mange af dem, og... Fuck it, vi skal ud og flyve. Ja, det er jeg nødt til. Men jeg tror bare ikke, de er gode. Men altså... Altså, sådan som jeg har forstået, så kan man finde helikopter... her. Og du kan finde dem her. Og så... Muligvis var det sidste... her? Tror jeg. Hey. Det er de 3, jeg ved, der sådan vist skulle være... fundet. Og så resten, de er vist ikke kommet endnu. Tror jeg ikke. Skal se, er der andre lander med herovre? Det tror jeg ikke. Så behøver jeg ikke lande direkte på den. Og det er sådan en blå en. Nå. Og du går bare direkte i den. Okay. Jeg vidste ikke, at du er tilbage. Nej, det vidste jeg faktisk heller ikke. Ja, de er stadig så lort, som de var sidst. Ja, en smule. Åh, easy high ground. Man har glidet, når man har brugt den. Åh, nice. Det plager man da ikke. Nej, tror jeg heller ikke. Den kommer lige midt. Hvad er det ikke, hvad det er, jeg brugte den, var der? Jo. Nå, det lader bare ikke mærke til. Men det er det sgu da ikke mit rap. Det grønne? Jeg er ikke det grønne på. Det er sådan rødt og rødt ved mig. Nå, det er mit rap, sådan... men ved mig er det den helt grøn. Nå, ja, det er det ikke mig. Nå. Hey, det... wow. Ja, yeah, okay. Den der vej. Ukraine. Nå. den bør. Okay. Hov. Jeg hoppede ud af den, jeg fik ikke redeploy. Hvorfor fik jeg ikke redeploy? Jeg tror, du er for langt nede på jorden. Det kan godt være, det er fordi, at den var ved at springe, at man så ikke kunne redeploy. Nå, det var den helikopter. Yeah. Ja. Yeah. Okay, så hvis jeg går ud fra, at det er fordi, at den var, altså... At den havde mistet alt sit liv, at den ikke kunne... Det er som om, så er der ikke rigtig flere... Jeg tror, jeg lommer legit. Nå, wow. Så er det ligesom om, så er der ikke flere helikopter, tror jeg ikke. Jo, i zonen, men... Ja. Yeah. Det var ligesom det. Det var meget sjovt. Nej, der er den der, ikke? Jo, men tror du, at vi når den? Jeg skal stadig bruge hjælp, han er inde i min vokskole. Ja, men det er bare... Ja. Ja, men det er tanken. Han er cracket. Ja, men tanken, jeg kan ikke gøre noget. Har du om at bruge? Nope. Ja. Jeg kan blive. Jeg tror, der ikke er nok. Jamen, det er fedt! De er simpelthen stadig gode. Third part en fucking tank. Der er Star Wars skib oppe vest. Mellem vest og nordvest. Helt oppe i luften. Nå, for sådan er det også. Jeg kan ikke nå at poppe det, men jeg havde 100 fall, altså... Okay. Jeg skulle stadig kunne tage 100 fall damage. Altså, det tror jeg simpelthen ikke... Okay. Ja, okay, måske. Okay, men dør. Der tester for. Det er forkert knap, rolig. Det bliver vant til som i GTA, sådan når man flyver. Sådan. Ja. Nice. Så er du heldig. Jeg dør til forhold damage, Hanna. Okay, det er Amos' striker på ham. Ej. Åh, oh, nice. Der skal du godt dreje alligevel, ja. Han er meget low. Jeg kan ikke lige ramme min SMG. Han har 1 HP. Legit 1 HP. Er helikopteren stadig i live, egentlig? Hvor? Er helikopteren stadig i live? Det ved jeg ikke. Hvor er helikopteren? Nå, du kan ikke kigge til... Ja.
Altså, er den sådan helt god i stykker, din controller? Det er kun den ene analogstik, der er ikke sådan... Det er selvfølgelig lidt op i bak. Du kan ikke tage rib, når du kan flygt dreje dig. Ja. Sådan, og igen. Ja. Sådan, det var god. Okay. Altså, det er højere for dig. Sådan der. Let's go. Ja. Det var fordi, jeg var tappet ud. For jeg kæftede mig. Så du, det virker? Ja. Okay, super. Det var så godt. Jeg bliver lige voldtaget, det med. En død. Hello. Nice. Det er lidt ærgerligt, du ikke lige sagde, før du havde dem der. Åh, dårligt. Det kan også ske, det her, det bliver lidt meget stramt. Ja. Yep. Ja, jeg når ikke engang selv lidt. Se, det er uheldigt, det vil jeg sige. Yep. Hvad fanden spækker jeg? Jeg ved ikke. Han hacker ham der, gør han ikke? Nå. Så, se ham! Jo, det gør han ret meget. Så vil jeg hellere dø til en PlayStation-spil. Jeg ved godt, at du bliver død ikke til ham. På lære, kan man... Stop, cancel. Jeg vil også lige se ham der. Jeg er unrated. Jeg vil lige se jer. Jeg er unrated også. Jeg tænker altså lige, at jeg rammer en report player. Wait, what? Report player, hvad hedder han? Det er i hvert fald ikke aimhack. Nej, det er det ikke. Man kan sikkert skyde ham der bag sig. Eller sådan noget. Han kan sikkert dreje hele vejen rundt. Men det kan han. Han er nok sådan noget wallhack, så han kan se, hvor folk kan. Det kan jeg ikke, det er på en eller anden igennem. Ja, han ved det. Han er dog ikke aimhack, man. Og, altså, jeg selv, kan ikke noget byg. Selv med hack, altså han har sgu i sakken. Han kunne ikke have slået det, altså han er ikke noget elendig. Han er virkelig ringen. Det var langt, jeg har set en hacker. Ja. Det er lavligt, han ikke nakker faktisk. Han havde en fed titel. Det var til en hacker. Den har jeg brugt før, tror jeg, men altså. Ja. Det er altid god. Det var der, hvor I døde til en anden, der snipede igennem mappet. Nej, det var ikke det. Det var sådan en, vi mødte et no-skin med en scope revolver. Mm. Med aim assist. Eller aim hack. Han ramte altså headshot hele tiden. Men hvad rammer jeg her? Mm. Nå, ingenting. Det var så bare lidt mystisk. Helikopter. Vi lander vi. Helikopter. Det er show me skyld. Det er show me skyld. Nej, du skal stoppe. Og det er lige nu. Hvorfor? Nej. Er helikopteren, ikke? Nope. Men hvorfor er den ikke? Det er 100% spammen. Det troede jeg da også, de havde. Hvad er han ikke nogen shotgun, når jeg tænker? Og heldig er bare bedre. Jamen, den løber. Yep. Det var ikke slide! Han ramte også det til at snipe. Er det en... Ej, det ikke det, tror jeg, det var heldig. Det var slidede faktisk. What the heck? Han ramte. Ja, men han dør ikke. Nej, det var så godt et snipe! Knappe. Han dør nu. Ah, virkelig low. Jeg kunne ikke ramme den. Ja, det tror jeg ikke, der går. Vi skal lige bygge bag os. Jeg hopper ud. Jeg dør, hvis jeg hopper ud, gør ikke? Meget bedre, sådan her. Hvad? Lidt toxic gjorde det der. Nå, jeg lige stopper. Ja, jeg skal se dem der. Ah, det er også mod dem, bør det være. Okay. Og det er lidt som om, de fik zonen op igen. Åh, oh, ja. Yeah. Cracket den, ikke? Ramte den ene lidt igen. Ja, en der. Kom så ud. Åben! Nå, han døde ikke.
Det er lidt uheldigt, han ikke... Nice. Nice. Ah, det er lidt uheldigt, han ikke lige dør et no-scope. Hvad skal man også med heavy sniper, hvis den skader så lidt? Tænker på meget, altså... Hvor OP de andre ting er, eller i hvert fald tanken, i forhold til, hvor stærk, altså man er så beskyttet i den, så har den godt nok lidt liv, helikopteren. Ja, yeah, true. Jeg kan godt have noget mere, uden det ville gøre noget. Var de ikke røde sidste gang, de var altså som standard? Jo. Men det var fordi, det er Sevens. Så det giver faktisk ret god mening. Deres tanks er også blå. Det er rigtigt, det giver jo mening. Jeg kan også se det. So smart. Hvad fanden bruger du? Ja, der er lidt, der er flere, der gør mening i rollen. Det er som når det er, når der er sådan en Black Friday sale, og så folk er parkeret ja. Udenfor i teltet for at ske ind. Spreder det sig overhovedet ikke? Åh. Jo, det gør det. Hører jeg, den der brænder. Dyng. Nå, det er helikopter. Nej. No. Hvorfor den er rød herud? Helikopteren har mistet 500 HP. Du flyver. Okay. Ja, du kan boom snipe. Ja, det har jeg gjort. Også en under. Åh. Okay. Der er to hold. Åh, oh, for sig. Så kommer det. Jamen, jeg skal nok bruge rest igen. Ja, men rip helikopter så. Jeg havde en midmast, hvis du ville have healet inden. Jeg tror jeg over det. Faktisk så kalkuleret som... Hvad nu? Nej! Jeg er nede at ligge igen, Sinon. Ej, det var altså... Hvor er du så dårlig? Altså, jeg var i jump, Sinon. Altså... Ej... Greg, prøv at slutte dem. Okay. Med dame, ulækker, ja, det er fint, du er på mit hold, så. Er der mange knivskud nu? Eller Mads også? 44. Ja, Mads tror jeg. Jeg fik ikke Mads om den anden der. Åh, de har fået en hund! Hvor barnet hen? Den er der da også. Nå. No. Wait, jeg ved ikke om vi fandt... En helikopter her før. Det var... Ja, okay, godt nok. Det var bare hele to gange træk nu. Den der helikopter er ikke form. Altså... Nej. Det synes jeg faktisk er lidt irriterende. Der er en helikopter. Nej. Åh, kan vi hide den? Nej. Nej, den blev lige skudt ned. Nej. Ej, hvor ærgerligt. Nej. Ej, det er lidt sad faktisk. Det sagde op. Det kan være... Hold lige se, hvis de nu respawner eller andet. Det gør de nok ikke. Men nu er vi her alligevel. Så kan vi rift herfra. Det kunne godt være... Det gjorde Brutes sidste sæson. Eller hvornår de var der. Brutes. Next. Den er jeg! Den er her! Enten så er den respawnet, eller så... Hvad jeg skal lige... Wait. Jeg har alt for mange penge på det her i dag. Men altså, whatever. Hvis jeg lige med, så clear tone. Det var faktisk hyggeligt dengang. Fordi der var sådan 6-7 andre helikopter, ja, der var ja, sådan ja. Rent. Det var tidsplacement. Og jeg sagde, at jeg rene, der var det bare morsomt. Ja, der var heller ikke fuel på, var der? Nej, der er bare uendelig. Hvad er det, om vi lige skal satse sig sådan her ned, så lige vil fuel? Hvor meget fuel er det på? Lige over her, jeg er sådan en low fuel. Okay, så gør det. Vi lige tager det mini-stop ned i Chunkers, skal vi kigge? Ja, det kunne vi også. Ellers så kunne vi flyve ind og... Det er yeah. Virkelig low fuel. Okay. Som i kritisk. Okay, det lyder kritisk. Og det efter os? Ej, det er træls. Ja, nu. Ja, der er ikke noget tykker. Ja, det er lidt irriterende. Hvorfor er de smadret vores helikopter? Nå, men så skal vi ud og lede. Ja. Kæft, jeg gør meget i det game. Det gjorde vores sidste game. Mhm. Ej, jeg ved ikke, hvad den nok den her gang. Ah, nej. Jeg finder sgu ikke nogen fuel can. Trust. Vi skal også finde bebærsort. Ja, trust. Det er skoven. Fuelkan! Ja, jeg er sikker om at flyve. Og hvorfor gider den ikke samt den op? Ja, nu. Vi finder sgu nok ikke nogen bebærsort til tingene. Okay, så man kan ikke samle den op, for, i stedet for en jetpack. Fedt. Du skal droppe jetpacken først. Ja, det fandt jeg ud af. Der er en fuelsort!
Nice. Drømmen lever. Det er stærk roligt. Du skal op på og flyve. Den er tom, den er fyldt kæn. Hvorfor er den tom? Den står lige så fint ude i hjørnet. En boks, der er sådan altså nogle gange i de somme. Jamen altså... Hvor jeg skal lige have min SMG, så. Han har 1 HP. Han er ikke død. Han er nok. Det er de sidste. Den sidste. Nå, okay. Wait, jeg skal lige ramme ham med manual repair torch. Jeg tror, det er en manual challenge. Og den skadet 8 nu. Åh, wait. Kan vi komme low? What, Cylon? Jamen, jeg troede ikke, han var så low. Sådan. Jeg ramte ham 7. Ja, se, og jeg skadet 8 den her, så det var easy kill. Jeg lavede absolut ingen... Jeg fik kill. Okay. Easy. Hvor er det dårligt. Ja, det... Jamen, altså, det er også uheldigt, fordi... Vi havde jo chancen, og så er der ikke fucking fuel og... Jeg synes, vi prøvede. Og vi fejlede. Kæmpe fail. Yep.